Halløjses, vi kære, og velkommen endnu en gang ind i Dungeon Quest. Woo, jeg kan alt muligt. Jeg er sindssyg. Jeg lovede i sidste video, at vi skulle være kommet lidt videre til den næste video. At jeg skulle have fået nogle flere levels, så vi ikke skulle løbe rundt i de der sandhuler. Og jeg har fået mega meget hjælp af dem inden for Discorden, og derfor er jeg nu level 38. Yeah! Så nu kan vi faktisk se det næste område. Det er blevet unlocked. Og jeg kan se, der kommer Emil. Han er en af dem. Agent Roboy, som hedder Emil, er en af dem. Og han ser faktisk meget sej ud. Han har også spillet rimelig hardcore. Lidt mere end mig. Men 38, det er blevet. Det bliver rimelig nemt, selvom vi har Emil med. Og det er jo aldrig særlig godt. Så bliver det rimelig nemt. Og det er Mande, der står derhen, og de kommer med lige ind i callet, eller lige om et øjeblik. Men jeg tænkte bare lige, at jeg vil lige opfordre folk til at spille Dungeon Quest. Det er faktisk ret sjovt. Nu er det rimelig nemt, når de er så meget højere end mig. I virkeligheden kunne jeg godt tænke mig at spille med nogen, som var på samme level, fordi så bliver det altså lidt sværere. Så skal man rent faktisk kunne finde ud af at spille spillet. Men vi tager lige nogle runder med de her to tosser her, og så ser vi, om vi kan få noget fedt loot. Jeg skal lige se engang, hvad har vi efter? Jeg har fået opgraderet noget. Jeg har fået sådan en Ice Mage Hood med 50 i spellpower. Det er fordi, jeg opgraderede maksimalt og 236 i health. Og så har jeg stadigvæk det her. Det er lidt skrat i virkeligheden. Hvad? Jeg fik noget sidste gang. 391 i health! Okay, væk med dig. Og dig skal vi lige opgradere. Det skal vi så meget lige op. Der skal vi lige opgradere. Nu står jeg her uden trøje på, med mine grønne bukser, og så skal vi altså lige opgradere den her. Og det bliver spilpower. Sådan der. Og jeg har masser af penge, kan I godt se. Og det er allerede, okay, fedt nok spil. Allerede fuldt opgraderet. Sådan der. Og sådan der. Og jeg skal lige... Sådan der. Og skal vi se en gang. Næsten 1000 i liv. Og så har jeg den her Onyx staff med 151 spellpower, og jeg venter bare på et level mere, så får jeg den her. Der, så bliver jeg for sindssyg. Men nu, ikke mere sniksnak. Det er jo en ting mere, I skal huske, hvis det er, for jeg spiller faktisk også det her sådan off-cam ind imellem, man bliver jo nødt til at få nogle flere levels. Hvis det er, du gerne vil være med til det en gang imellem, jamen så skal du join Discorden, der er et link nede i beskrivelsen, og så er det bare det andet, når jeg så spørger, om der er nogen, der vil være med, så siger ja, jeg vil gerne være med. Du skal selvfølgelig være nogenlunde mit level, sådan så, fordi jeg gider ikke at løbe rundt i sandområdet mere, men du er velkommen derinde, og du er velkommen til at sige yes, hvis det er, at du er klar, når jeg spørger. Det er ikke altid de samme, der behøver at være med. Så, men med det, så vil jeg lige få de to andre med, og så ses vi lige om et øjeblik. Og vi er tilbage igen. Velkommen til Emil og Tjerkus. Tak. Mange tak. Og I er awesome. Du er awesome, Tjerkus Mande. Ja, du er ikke Emil. På trods af, at du er, 14 levels højere end mig, så tror jeg faktisk, at du er dårligere. Det tænker jeg lidt, du er. Nå, men farvel da så. Jamen, farvel. Men vi kommer til det næste område. Vi kører på easy, men hardcore, så hvis vi dør, rip. Ja, Emil, vent nu. Nå. Bare lige, ikke? Altså, tag det nu roligt. Og det vil sige, efter man har klaret det her åndssvage, nej, det er jo ikke åndssvagt, det her sandtempel, og det bliver man rimelig træt af til sidst, jeg tror også, jeg bliver træt af det her til sidst, så er det sneområdet, og det er level 33, man skal være for at kunne være herinde. Og da Emil og jeg, vi blev 33, så prøvede vi for sjov sammen at gå ind. Det gik ikke så godt. Det gik. Vi kom der lidt langt. Lad os bare tjekke ud, hvad der er herinde. Du har fået sådan en ildkugle. Den ser meget... du kan one-shot med ildkugle. Okay, nice. Jamen, så løber jeg bare. Okay. Ja, det kan jeg jo ikke. Det tager sådan 9 sekunder cooldown. Okay, jeg fik skudt nogle lyn af. Der var så ikke noget at skyde på. Fedt nok. Men den her, jeg har på Q-knappen, den giver dobbelt op på damage på mit spil, og det er meget fedt faktisk. Jeg kan ikke huske, om jeg havde den sidste video. Jeg altså når slet ikke at skyde. Må jeg lige prøve at skyde på noget næste gang? Ja, skyd da inden, jeg dør ikke, også spændt. Okay. Jeg kan ikke one shot. Yeah. For at komme videre til, nu er vi på easy, hvis vi skal have den næste, så skal jeg være level 40. Okay. Ja, tak, hvis jeg kan ikke bruge min kraft endnu. Ja, jeg healer bare. Du sidder bare og healer der. Jamen, jeg kom lige der. Det var mig, der gjorde forskellen. Okay. Ja, selvfølgelig. Det så I lige der. Det var mig. Okay, nu skal jeg lige have cooldown. Nu gør vi sådan her, og så bare...
Nej. Nej, jeg nåede. Se, der kom et lyn. Det var det. Ha. Vi har allerede... Det, grunden til... Det kan godt være, ikke rammer noget her, men de næste monster, de har set lynet, de er bange. De er så bange. Ja, vi skal lige nå at... Det ser jo meget flot ud. Altså, vi skal nå at nyde udsigten. Vi har hallo, masser af tid. Det var her, vi nåede at komme til, og så døde vi. Ja, så var det rip. Så, tak, husk. Kom nu herover, mand. Ja, jeg kan ikke nå at... Det ser hyggeligt ud her. Det kunne være fedt, hvis der var sådan noget hemmeligt loot, eller et eller andet den stil der. Og der er en brønd. Kan man komme ned i brønden, tror jeg? Okay, jeg fjoller bare rundt, men det kan jeg også, fordi jeg når ikke at lave nogen damage overhovedet. Lad os prøve at se på player stats her. Jeg har godt, lavet... Jeg er ikke dårlig. 16.000. Manne, han er bare healet. Det er også okay. Han er til gengæld healet rimelig meget. Hvad hedder det? Og du har lavet næsten 700.000. Okay, fedt. Det er så 7 millioner. 7 millioner. Stop. Ja, jeg har den. Ice Elemental. Ice Elemental. Det ser sindssygt. Vent nu lidt. Vent nu, vi skal have et thumbnail. Emil. Jamen, jeg har ikke rørt ham endnu. Du er... Og prøv at lægge mærke til de der blå stråler, fordi... hvad er det her? Nej! Det var ikke så godt. Ja, nu må du gerne. Jeg har taget thumbnail. Jeg kan godt nok ham selv. Sådan der. Sådan der, du klarer det. Og hvad fik vi? Vi fik en gylden kagerulle og en hjelm. Kagerulle. Og vi er tilbage igen. Og jeg har købt VIP. Ja, jeg har købt VIP. Jeg har ingen idé om... Jo, jeg ved, det giver 20% ekstra XP, og det jeg har brug for alt det hjælp, jeg kan få. Alt det hjælp, jeg kan få, og så har jeg fået monteret min awesome fede stav, den er sindssygt fed. Prøv lige at se en gang. 492 spellpower, det er jo sindssygt, og jeg opgraderer den maksimalt med spellpower, fordi det er det, jeg kan. Jeg har også fået lidt bedre armor, og det gik ikke så godt, synes jeg, så jeg har inviteret en mere med. Unibunny, hej! Hej. Det var godt, du var med, fordi at, det kører ikke rigtigt med de to andre. Jeg synes, det tager for lang tid. Det var ikke mig. Vi er absolut 2 minutter i hvert fald om at løbe banen igennem. Men nu kører vi på medium, fordi nu er jeg level 40, så nu kører vi på medium. Okay, den næste stop... Okay, næste skal jeg godt lige prøve at... Så løb det, Svig. Så kom, tag bare dem der. Tag bare dem der. Ja. Svig, ja. Ja, og så lad mig... Sådan der. Jeg prøver lige at se... Jeg skal lige se, hvor god jeg er. Kom så. Okay, ikke så god. Rip. Rip. Nej. Den der, jeg redder dig syg. Okay, jeg kan ikke one-shot noget som helst endnu. Man havde været 3 på mit niveau, så vil jeg tro. Så kunne man godt klare det. Ja. Lige nu, der kan jeg stå på lige at se. Det ser godt ud, det der. Det ser godt ud, VIP Unibunny. Du har styr på det. Hvis I kan huske det, så var det Unibunny, som på en video skulle være min tanker, og det var hun ikke så god til det. Wow, hun var Unibunny. Sådan der. Vi lader Emil om at slagte den, for så er det lidt sjovere. Er det det? Mm. Men jeg tror... jeg skal være level 60, tror jeg det er, for vi kan komme til det næste område, ja. Så der er 20 levels til. Og man skal bruge mere og mere XP, det er nederen. Men jeg har faktisk fået rimelig meget XP nu. Jeg kan ikke nå at lige se der. Hvor meget XP får vi der? 432 XP for sådan en bunke der. Det er ikke helt tosset. Sådan der. Det buller bare rundt om mine ører. Det er nok fordi, der skal gå op og træmme. Yes, jeg fik level igen. Hey, stop. Dig, frostmand. Ja, jeg siger jo, du overhaler mig, mand. Sådan der. Der var lige en der, han var altså lidt nederen. Jeg skal lige putte, hvad skal jeg putte på? Skal have mere liv, tror jeg. Jeg tror, jeg skal have mere liv. Nu er jeg på 1112. Jeg har snart indhentet Emil, som er 11 levels foran. Okay. 323.000 i liv. Nice, hvis jeg havde været med inden, så kunne jeg måske have lavet lidt skade på den. Jeg tror da ikke, du overhaler mig, Svig. Og så kommer de der rays der. Okay, den er død. Rip, fik vi noget ordentligt? Yes. Jeg ved det ikke. Jeg ved ikke, om vi fik noget ordentligt. Vi fik 15.000 guld i hvert fald. Jeg tror, vi kan godt tage en runde mere. Vi er tilbage igen. Og vi har bestemt, at vi skal prøve noget nyt. De to andre der, de er bare backups. Unibunny og Tjerkus. Og jeg skal prøve at heale. Kan jeg det? Ja. Svig! Jeg healer dig! Jamen, det er jo ikke det, jeg siger Svig til. Nå. Du er tæt på at dø. Det var ikke så godt. Vi mangler en. Du er en tjuskefætter. Det er du altså. Jamen, okay. Jeg er jo ikke lige så god som de andre mænd.
Se, hvordan jeg healer, man. Jeg er sindssygt til at heal. Jeg er den mest awesome healer nogensinde. Nu har jeg ikke noget heal lige nu, vil jeg lige sige. Ja, det er fint. Jeg har det. Sådan, nu healer jeg igen. Det er det, jeg kan. Hvorfor har jeg ikke bare været healer hele tiden? Det er nok, fordi man kan først bruge det her spil, når man når en vis level. Og det kører da meget godt for os. Altså, jeg tænker, at vi skal også lige huske at nyde udsigten fra broen, ikke? Prøv lige at se, hvor flot der er nede. Det kan vi gøre efter. Au. Sådan der. Sådan der. Det er sort. Der er sort. Det er kul sort. Hvad sker der, hvis man hopper derned, Emil? Ja, der er en glitch. Du kan godt dø. Man kan dø? Ja, i spawn, der kan du dø, hvis du bliver ved med at gå hen. Det prøvede jeg med en anden. Jeg kommer og healer. Ja, det er godt, Svig. Ja, det er godt. Sådan der, mand. Det er awesome healing, du får der. Vi skal lige huske at holde øje med, hvor god jeg er til at heale. Sådan der. Ja, nu mangler jeg bare lige lidt mere, så kan jeg nakke dem. Sådan der. Ja. Emil, der er nogen på mig. Ja, jeg har dem. Okay. Vi kan da sagtens klare det her, tror jeg. Kan vi? Eller hvad? Jo. Det kan vi godt. Sådan der. Vi er pro-team. Jeg healer også lige de der. Der kommer en nu, Emil. Ja, de ved, jeg vil godt lige få lidt liv, mand. Jeg skal lige... Du har da masser af liv. Ja, rolig nu. Jeg skal lige have min spilpause. Sådan der. Du havde så meget liv, som du overhovedet kunne få, altså. Hvor meget liv skal du have? Jeg skal have 5 millioner, før jeg ikke dør. Jeg holder dig fuldstændig oppe hele tiden. Så skal vi se, om jeg kan nakke bossen. Okay. Sådan der. Så kommer bossen her, nu dør jeg med det samme. Er I klar? Ja, det gør du nok, fordi... Vent, nej, jeg er ikke klar. Jeg var ikke klar, sagde jeg. Jamen, jeg er... Joni, du må ikke hjælpe. Hallo? Du har kun backup. killstealer, Joni! Jeg havde ikke brug for backup, mand. Jeg har lige lidt op. Kan du tage Skargus? Jeg har den. Så klarede vi den. Vi klarede den med, at jeg healede Emil, han slog. Det gik faktisk rigtig godt. Jeg synes, jeg gjorde det rigtig godt i hvert fald. At du klarede også nogenlunde, Emil. Men det var fedt nok. Jeg fik et level mere, 41. Det er super duper. Og jeg tror bare, det var det for i dag. Tusind tak, fordi I ville være med, venner. Det var mega hyggeligt, som altid. Og til jer, der kigger med derude, husk at smadre like-knappen, hvis der er, I gerne vil se mere Dungeon Quest. Og I må også gerne skrive, om jeg skal have nogle andre med, eller hvem er jeres yndlings af dem, jeg havde med? Er det Unibunny? Er det Tjagus? Ja, den awesome? Er det den? Nej, vi tager den lige forfra. Er det den smukke Unibunny? Er det den awesome Tjagus? Eller er det tøsen Emil? Det må I gerne skrive i kommentaren. Hvem vil I helst se mig spille med? Og så husk, hvis du gerne vil være med, og du er nogenlunde på det her level også, jamen så vær inde på Discord, så kan det være, at du kan være med næste gang. Eller hvis jeg bare spiller for sjov. Ja, altså hvis du kun er piger, så må du kun være med. Okay, men ellers så vil jeg bare sige, pas rigtig godt på dig selv. Ha' en mega awesome dag, og så ses vi. Hej hej! Hej. Bye.